Jamen hej Claus, godt nytår, eller hvad det nu er, fordi det bliver da travlt 2016, det kan vi allerede mærke. Men du har lige været kort før nytår, og så lidt her efter vi startede igen, har du været rundt og møde en masse politifolk og fortælle blandt andet om politiforliget og ny uddannelse. Kan du sige noget om, hvordan det har været? Jamen, jeg synes, det har været godt. Altså, jeg synes, det har været godt at prøve at forklare, hvordan vi har set den her flerårsaftale, og komme måske lidt mere ned i detaljer. Altså, der var nok rigtig mange politifolk, der havde en forventning om, at nu ville der komme 2.000 mand i morgen. Sådan groft fortalt. Og der har vi jo så kunne forklare, hvordan det kom til at se ud. Og der er du jo helt ret med, som du startede med at sige, at i 2016 og for så vidt i 2017 kommer det ikke til at blive godt. Men så kunne man så håbe på, når der kommer en politiskole nummer to, i det vestlige Danmark, at det så kommer til at blive væsentligt bedre. Og kan vi sige noget om status på den? Ved vi noget? Eller er det ligesom det, man vil hen til 17? Altså det eneste, jeg sådan set ved, det er, at den kommer til at ligge i det vestlige Danmark. Jeg har en fornemmelse af, at den kommer til at ligge i Jylland, men der er jo stærke kræfter også på Fyn, der mener, at den skal ligge der. Men mon ikke, den kommer til at ligge et sted i Jylland, det tror jeg. Og set i bakspejlet, der synes jeg faktisk måske, det er meget godt forstået på den måde, at vi kæmpede for sammen med Rigspolitiet, at man skulle fastholde kun én politiskole, og det var så den i Brøndby, og så skulle der være et eftervidereuddannelsescenter i det jyske, eller hvor det nu bliver. Men jeg tror egentlig, fordi at det er meget godt, der kommer to grunduddannelser, altså en i Brøndby og en i det vestlige Danmark, hvilket betyder, mener jeg, at det på en eller anden måde forpligter politikerne til at sige, at de skal altså også fyldes op begge politiskoler. Så må det ikke kommer til at se bedre ud, når man skal genforhandle i 2017, optaget i henholdsvis 18 og 19. Det må vi jo så se i 17, men i hvert fald, hvis du sådan ganske kort kan sige, hvad fik I nogle input, altså da I mødte folk derude, hvad er stemningsmæssigt, eller hvad optager ligesom? Jamen altså, jeg må jo sige, at det er barskt, altså det er rigtig barsk at opleve, altså man bruger jo udtrykket, når krybben er tom, så bides hesten, altså krybben er tom. Og det gør et eller andet sted, at altså, det er trist at se på. Rigtig mange politifolk, hvor nærmest lyset i øjnene, det er slukket. Og det synes jeg virkelig er hårdt. Altså, og vi vil jo så gerne komme i møde, så derfor skal alt vores fokus være på i 2016 og i årene, der kommer, at vi skal tilbage på en normal arbejdstid, og så må man simpelthen prioritere benhårdt i opgaverne. Og man må sågar også tænke ud af boksen. Altså, vi har holdt møde med militære organisationer, som måske skal assistere med flygtningekontrol. Hvem havde troet det bare for et år siden, at vi ville stå i sådan en situation? Men det vi er altså også parat til at tænke ud af boksen i forhold til at kan gøre for simpelthen, at kollegerne får et tåligt arbejdsmiljø. Men vi vender lige tilbage til flygtninge og grænsekontrol. Ja. Men for at sige, at det er et mørkegråt år, der tegner sig. Det er der også ingen tvivl om, fordi der er ikke forventeligt, at der kommer nogle ressourcer til at hjælpe politiet, og opgaverne bliver heller ikke færre, og så videre, så videre. Så et lidt dystert år. Men dog starter det med en positiv ting. Lidt sent i forløbet, men man afskaffer her forleden måltal på færdselsområdet. Jamen det er vi jo rigtig tilfreds med. Altså det er jo, vi bilder os ind, at vi trods alt har haft en vis indflydelse på den her beslutning. Vi har jo presset på i overvis på, at måltal generelt i dansk politi ikke giver nogen mening, fordi hvem kan vide, hvordan resten af 2016 kommer til at se ud. Så det med, at man lister nogle måltal op, som skal nås inden for det kommende år, det er nærmest useriøst, synes jeg. Og, så derfor er det da positivt. Det er da en start, og det skal vi da glædes over i alt det triste, der foregår. At det er trods alt noget, som man har også lyttet til set fra vores stol. Men hvis vi lige tager måltal kort, færdselsområdet, det er jo fint, ikke? Fordi det har været i visse kredse, og jeg ved ikke, om det var det sidste år, men en gang, og det er dokumenteret næsten horribelt, hvad man sendte folk ud at lave i november. Ikke? Færdselsområdet, ja. Men er sandheden ikke også, at vi sukker, og det kom du hjem fra rundtur engang, så sukker efter, at nogen begynder at tage signalet alvorligt om, at det her, det er ikke noget, der gavner virksomheden. Jeg ved, du får mails fra andre organisationer, ja, der også siger, lad det sprede sig til os, fordi de der måltal, politikerne vil ikke have dem, forskerne undskylder, vi indførte dem, folk med indsigt vil ikke have dem. Hvem er det, der holder fast i dem så? Ja, bare jeg vidste. Altså, det virker jo lidt som om, man nu engang har truffet en beslutning, og så holder man stadig fast i den, fordi du har jo helt ret. Altså, det giver virkelig ikke nogen mening i en organisation, som er en servicevirksomhed og ikke en produktionsvirksomhed.
Det udtryk har jeg brugt tidligere, og det synes jeg egentlig er meget rammende beskrevet. Altså ved at man decideret siger, at det her skal I lave, jamen så lammer man altså en organisation på en eller anden måde. Og derfor så lad os da bide os fast i det, man nu har startet med i forhold til, forhold til færdselsområdet, og så håbe på, at det får en afsmittende virkning på en hel masse andre ting også. Ikke kun i politiet, men i hele den offentlige sektor. Det synes jeg vil give rigtig god mening. Kunne man her på i starten af 2016 ligesom appellere til politikerne om også at sige, måske er det ikke departementschefer, kontorchefer og offentlige direktører, der skal bestemme, om vi skal have måltal, men organisationerne, fagligheden og borgerne? Ja, bestemt. Altså det er jo svært at forklare. Svært at forklare for borgerne ude i samfundet, at det er så presset politi, som jeg tror alle i Danmark efterhånden er klar over, at man så står og foretager fartkontroller på steder, hvor ja, man måske kan køre 3-4 km stærkere, uden det er til fare for færdselssikkerheden, eller at man tager kolde cyklister, altså nogen, der kører uden lys på cyklen, eller andet. Det kan selvfølgelig også give god mening, og i forhold til færdsel vil jeg jo også retfærdigvis sige, at det er selvfølgelig et område, man skal have fokus på, så man undgår dræbte i trafikken. Men altså, det er svært at forklare, at også over for kollegerne, at man er så presset, og så skal man ud over det lave noget ekstraordinært, fordi der er nogle måltal, man nu engang skal indhente. Ja. Det bliver så lidt længere, det her interview, eller status, fordi nu er vi jo også lige startet året, men der er jo ligesom en ting, der fylder medierne og fylder jeres forhandlinger. I render frem og tilbage over til Polititorvet 14, ren pendulfart i de her dage, og er med på videobriefinger hele tiden for at være tættest muligt på, men det er grænsekontrolsituationen, flygtningesituationen. Nu har vi kørt på lidt lav plus 200 mand, og bagved ligger der måske det store setup, hvis det går galt. Det er jo ikke kært barn nogen steder, det her. Og jeg hørte Søren Pind, som jo ellers har været ganske flink mod politiet, sige i den her uge, eller udtale i en avis, justitsministeren, at det skadede, eller det havde ikke en stor indflydelse på driften i politikredsen. Et politi, som du har været ude at sige, er 600 mand i underskud. Man trækker 200 mand yderligere ud. Vi har stadig bevogtning og alt muligt andet. Har det ingen konsekvens? Selvfølgelig har det konsekvens, og det er jo deres politiske retorik, der måske er en lille smule anderledes end vores, men dog er man da nået til. Jeg kan huske en gang, der var en politidirektør i København, der sagde, at vi skulle 200 mand på Christiania hver eneste dag ekstra. Det fik ingen betydning overhovedet for politibetjening. Det er vi dog kommet ud over. Man hører jo også en statsminister på hans pressemøde, da han fortæller om, at der skal laves grænsekontrol i Danmark, at det får altså betydning, de politifolk, man sender til grænsen, jeg kan ikke huske ordlyden af, hvordan han sagde det, men de politifolk, man sender til grænsen, de kan så ikke lave tilsvarende politiarbejde tilbage i politikredsen. Så ja, altså jeg ville have sagt det på en anden måde, end justitsministeren sagde det, men jeg synes dog, at man begynder, også en rigspolitichef begynder at sige, at vi er presset, vi er nødt til at prioritere hårdt i opgaverne, og det skal vi jo holde dem fast på, at der skal gøres hele 2016. Men kan du forstå de politifolk derude, der bliver sendt 7 dage ned til grænsen, er 7 dage væk fra deres familie, så kommer hjem og skal på afspacering 7 dage, og det kan jo sådan set være udmærket, at de ligesom siger, Søren Pind, prøv du lige at blive sendt 7 dage herned med jævne mellemrum og ikke kunne løse dine sager derhjemme? Jamen det kan jeg godt forstå, og det er også, altså, og som jeg sagde lige før, altså når kryben er tom. Altså, vi oplever vi begynder at bide hinanden alle sammen, og det synes jeg er så trist og så ærgerligt, fordi ret skal være ret. Jeg tror, selv en justitsminister, selv et folketing ønsker at hjælpe politiet, selv en rigspolitichef gør det, og vi skal hjælpe hinanden. Altså, det er vigtigt, at vi prøver at rykke sammen i bussen så godt vi nu kan, fordi jeg er ret sikker på, at der er ikke nogen, der ønsker os noget ondt i forhold til, hvordan situationen er. Men den er jo bare svær, håndterbar, og hvis nu nogen bare havde givet lytte på Politiforbundet for år tilbage, så har vi ikke stået i den her. Altså, så har vi ikke stået i den her fuldstændig uholdbare situation, altså, hvor vi igen og igen har sagt, at tingene hænger ikke sammen i dansk politi. Vi er for sårbare. Antallet af hænder svarer ikke til mængden af opgaver, og det synes jeg bare, man kan æve sig over, men selvfølgelig er vi nødt til at prøve at gå konstruktivt ind i alle de her drøftelser, der nogle gange kommer. Men jeg vil gerne appellere til igen, at,
at vi ikke skyder så meget på hinanden. Og jeg vil sige, især i forhold til politiforbund, og især i forhold til de lokale politiforeningsformænd, så synes jeg, det er ærgerligt, fordi der er ingen tvivl om, at vi ligger altså også vandret, og det ved jeg godt, kollegerne også gør, og jeg kan sagtens forstå alle de her frustrationer, men jeg tror bare, det er vigtigt, at vi gør, hvad vi kan for at samarbejde både på kryds og tværs. Kort på flygtningen og grænse og så videre. Hvad, kan du sige noget om, hvad venter der? Hvad har vi i sigte? Er der noget nyt der, eller er det... Jamen, kører det videre, som vi kender det nu. Jamen altså, det man, altså jeg er ked af, at det må ikke opfattes alt for positivt, fordi det er frustrerende det her, men et eller andet sted synes jeg, det er fornuftigt, at man ikke trykker på den store knap nu. Fordi det her kan jo desværre nok godt komme til at vare år. At man vælger at sige, at man har forskellige niveauer, man vælger også at sige, at jamen, så er man på grænsen i en uge, og så holder man altså fri. Så et eller andet sted er jeg sikker på, at de har lyttet til, at vi skal altså tilbage på en arbejdstid, der hedder 37 timer, og det skal man altså på en eller anden måde håndtere nu, fordi det, kollegerne kan ikke mere. Og derfor er hensynet til arbejdsliv og familieliv, det skal altså hænge sammen på et eller andet niveau, og så må man jo håbe på, at det ikke bliver værre, end det gør lige nu, men jeg kan være nervøs for, at når vejret bliver bedre, og at der kommer endnu flere flygtninge til Europa og til Danmark, som gør, at det presser dansk politi. Til slut, hvad vil gøre dig glad i 2016? Jamen, det vil gøre, at kollegerne kom ned på en arbejdstid på 37 timer igen. Altså, at vi igen fik et eller andet sted tåligt arbejdsmiljø, og så må vi... Men det, der er vigtigt for mig at sige i den forbindelse, det er jo godt, jeg ved godt, det er ikke noget, der kan løses ved et quick fix. Det er ikke noget, der kan løses lige nu og her. Men at vi så er alle sammen parat til at prioritere benhårdt i opgaverne, sådan at hensynet til arbejds- og familieliv, det hænger meget mere sammen, end det har gjort i hele 2015. Det må vi jo så se. Vi mødes senere i det her studie, hvor vi en gang imellem ligesom vil tage op og gøre status herindefra. Så vi må se, om det arbejder den vej, eller om det bliver endnu mere tomt i den allerede tomme krybbe. Ja. Du skal i hvert fald have tak. Tak selv.